Så fik vi tømt det lille værksted, gjort klar til næste projekt, det kan komme ind. Jeg har en bumlift, elbumlift, hvor der lige skal skiftes nogle kontakter på i dag, hvis de når at komme i dag, det håber jeg. Og ellers så formiddagen her lige gået med at få pakket ordre, som skal afsted i dag. Jeg har en truk arbejdskurv og en planerbjælk til Tolstrup og en 150 cm rive med S40 beslag til brødrene Rasmussen, tror jeg det var. Så er der en pal 10 mm køreplader til Skovgruppen på Sjælland. Trukkurven den er til Jimmy Damgaard i Vejle, tror jeg det var. Så har der været Dalsgaard eller Hedeselskabet ved forbi og hente en stak køreplader i dag. Ja. Carsten og Tobias de lige kørt afsted med en minigraver til Hadsund med hammer på og på vej ud for at kigge på bil også, tror jeg. Og så er der kommet 2 bumlifte hjem. Den ene den har været i Vejle for Vending Maskinfabrik og lave noget på en eller anden kalkværk, mørtelværk nede i Vejle. Den anden bumlift den har været over i Fårup for Teknor på Mølballe møbelfabrikken og lave, jeg tror det var noget ventilation. Det plejer det at være, når det er Teknor. Ellers så er der lidt grej hjemme. Så koldt som er i dag, så har man heller ikke lyst til at arbejde udenfor. Det er lige at ryste hele stemmen bare at gå ud. Men nu går jeg lige og venter på fragtmændene, de kommer og henter varer. Jeg er der også røget 2 ozon luftrensere afsted i dag. Så der er egentlig godt gang i salget også. Udlejningen blev lidt sløvere på grund af vejret, kan man godt mærke, men der er stadigvæk maskiner, der ryger ud hver dag, så det er dejligt. Men det er lige ind i varmen. Kan I have en god dag derude?